Her ser du Bjarne. Bjarne er en helt almindelig mand. Men Bjarne har mange sider. Bjarne har for eksempel en højre side, og Bjarne har en venstre side. Kig godt på Bjarnes forskellige sider. Her ser du Bjarnes højre side. Når Bjarne ser sig selv i fjernsynet, synes han, at han ser en klog og skarp mand. Sådan kan Bjarne godt lide at se sig selv. Når Bjarne ser sig selv i fjernsynet, ser han kun sin højre side. Bjarne kan bedst lide at se sig selv inde i fjernsynet, når han ser på sin højre side. Her ser du Bjarnes venstre side. Når Bjarne kommer hjem, ser han sig selv i spejlet. Inde i spejlet kan Bjarne kun se sin venstre side. Bjarne synes selv, han er en god mand. Men når Bjarne ser sig selv i spejlet, synes han, at han ligner en lallerøv. Det synes vi andre også. Det er det eneste, vi kan være enige med Bjarne om. Her ser du Bjarnes hjerne. Bjarne har en højre hjerne, og Bjarne har en venstre hjerne. Bjarnes venstre hjerne er blå, og Bjarnes højre hjerne er rød. Bjarne er farveblind. Bjarne har en mormor. Bjarnes mormor hedder Rit. Bjarnes mormor Rit har tit sagt til Bjarne, at han ikke kan se farver. Rit vil gerne lære Bjarne om farver. Rit ved godt, at der er noget galt med Bjarnes hjerne. Derfor har Rit taget et billede med af en hjerne. Her ser du Rits billede af en hjerne. Bjarne kigger længe på Rits billede af en hjerne, men Bjarne kan slet ikke se nogle farver. Bjarne synes, at mormor Rits billede ser meget grumset ud. Mormor Rit har helt opgivet at lære Bjarne om farver. Bjarne har også en mor. Bjarnes mor hedder Helle. Bjarnes mor Helle er ikke meget hjemme, fordi hun har travlt. Bjarnes mor Helle er meget skrap. Hun kan også være vred og sur. Bjarne kan ikke lide, når mor Helle er sur. Derfor vil Bjarne gøre alt for, at mor Helle ikke bliver sur. Bjarne har også en veninde. Bjarnes veninde hedder Christine. Hun kan godt lide at lege i sandkasse. I sandkassen kan Christine godt lide at lave sandkager. En sandkage Christine godt kan lide at lave en kage, hun selv kalder for revkage. Det er en god kage, synes Bjarne. Og derfor vil Bjarne give mor Helle en revkage næste gang de skal hygge derhjemme. Bjarne har en ven mere. Det er Bjarnes sandven. Bjarnes sandven hedder Michael. Michael er stærkt, tror Bjarne, for Bjarne ved, at Michael har et stålbæt og er med i en klub, der er stålsat. Bjarne kan godt lide Michaels klub. Her er Anders. Anders vil gerne være med. Men det må han ikke. Anders har mange venner. Anders kan ikke lide, at Christines revkage fylder hele sandkassen. Michael siger: I kommer ikke ind. Basta. Michael bliver ved med at sige basta. Men det er Anders ikke glad for. Fordi Anders vil også lave kage. Men Anders synes, at det ikke skal være en revkage. Anders synes, det skal være en lagkage. En dansk lagkage, synes Anders. Basta, siger Michael. Anders vil helst lave lagkage, fordi man kan se, hvad den er lavet af. Siger Anders venner. Vi vil hellere have lagkage. Nu kommer lille Lars. Lars kan ikke lide Anders, og han kan heller ikke lide Bjarne. Lars har mange venner. De kan ikke lide Christines revkage. Nu må Christine ikke lave revkage. Det bliver Bjarne meget ked af, fordi så kan mor Helle ikke få revkage.
Nu er Bjarne rigtig meget ked af det, fordi mor Helle er sur og vred, fordi hun ikke får rævekage. Nu er Bjarne helt sort indeni. Nu kommer mormor Rit. Mormor Rit synes det er synd for Bjarne. Hjemme hos mormor Rit lærer Bjarne om farver. Lige nu sidder Bjarne hjemme hos mormor Rit og lærer om farver. Men Bjarne kan stadig ikke se farver i Rits hjerne. Det er synd for Bjarne. Hjemme hos Anders får de lagkage. Det er en dansk lagkage. Nu er Anders glad. Anders har en storebror. Anders' storebror hedder Dennis. Dennis siger, at Anders skal passe på. Fordi det kan være, at Bjarne vil give Anders bøllebank. Nu ved Anders ikke, om han skal spise af lagkagen. Det er noget skidt noget, siger Anders, for Anders vil ikke have bøllebank.